Hvad så der? Det er Rotten, det kører her. Velkommen til den her video. Lige kort inden der, jeg sætter den rigtige lyd på, så er det her optaget bagefter, og det her, det er sådan en room tour/setup video. Men lad os bare komme ind i videoen. Okay, som I kan se, så vi kommer ind på mit værelse, og her har vi simpelthen min kamerabatteri til opladning, for at optage det her. Der er den lav på batteri. Så når vi går herover, så kan vi se min dejlige app. Her, så kan vi sætte den hele, og så kan vi lige sætte fokus på den. Der. Og så her, har vi min kanin. Okay, kig op. Så de skal lige holde sig inde i buret. Det skal godt nok gøres rent i morgen, men... Hej med dig! Ja, skal du gøres rent i morgen? Tænkte jeg nok. Og så har vi den piller der til den. Nej. Og som I kan se... Jeg skal lige have fokus på det her måde. Der er mine to manualer. Så der er fucking lort. En Blue Yeti og det der shit der. Who needs those? Vi skal lige skynde os lidt, jeg kan se, der er lavt batteri. Så kommer vi herhen, så er min Astralis-stol her. Så laver vi lige sådan en fed effekt. Ja, wow. Ja. Og det skal nok komme op på skærmen, hvad det hedder. Min Razer mus. Mit SteelSeries keyboard. Min HyperX Cloud 2. Headset. Mit Logitech kommer også op på skærmen. Står hvad der hedder, link i beskrivelsen til det hele. Højtaler, så er bare sådan det der. Min computer, som ikke er så base længere, fordi den er sådan ret outdated. Min ting, I nok allerede ser at se, fordi jeg har unboxet den, sjovt nok. Min Blue Yeti. Ja. Og I skal ikke, hvis I undrer jer, så det her sådan, den her ting, det er sådan en mærkelig ting. Men det gør, at der er mindre lys, når du skal tage i fald, så det gør det meget nemmere, synes jeg. Går vi herhen. Og som I kan se her, har vi simpelthen mit klædeskab. Wow. Ja. Og der står det med klædeskab på, jeg ved ikke hvorfor. Det er sådan lidt dum. Men ja. Ja, jeg tror simpelthen, det var det. Der er ikke så meget andet. Min skærm, det var det. Men jeg vil sige tak, fordi I så med på den her video. Jo. Sige tak, fordi I så med på den, og vi ses igen i den næste. Jeg ved godt, når vi kommer herover, kan vi simpelthen se min Astralis-stol. Ja, kommer vi herhen, kan vi... skal vi lige lave sådan en fed effekt. Wow, hernede er stolen. Jeg kan også bare skubbe den væk. Shit, der faldt min headset. Det er en ulempe, dit headset, det... God!